England har lært en masse af fiaskoen ved EM for to år siden, mener Dele Alli, som både havde sin karrieres bedste og værste oplevelse ved den slutrunde. England røg i 2016 ud af EM efter et nederlag til Island, og det var en kæmpe skuffelse for den stolte fodboldnation. Dele Alli tror på, at fiaskoen har gjort spillerne bedre rustet til sommerens VM. EM var både en af de bedste og værste oplevelser i min karriere. Da jeg voksede op, så jeg de store turneringer på tv, og der hang flag i vinduet. Man kunne se, hvor meget det betød for nationerne, og det var kæmpe stort at være en del af, siger Alli til Sky Sports, men måden det sluttede på i Frankrig var en kæmpe skuffelse. Som hold ville det have været nemt at gemme sig, ikke at se tilbage og få det ud af hovedet, men det var vigtigt, vi gik gennem det, så det ikke sker igen. Jeg tror, at vi både som hold og individer kommer stærkere ud af det. England er til sommer i VM-pulje med Belgien, Panama og Tunesien. Stream England, Italien, Eurosport Player.